Filmer du? En ting, der er ved at gå ud over min stolthed som fiskehandler, det er simpelthen, at vi spiser alt for lidt traditionel torsk med sennepsovs. Og jeg fatter det simpelthen. Jeg kan godt forstå, at vi måske i nytårsaften er gået lidt væk fra det, fordi der er kommet en masse alternativer. Vi skal have lidt østers, vi skal have noget hummer og sådan noget. Vi skal virkelig vise, det er det altså det sublime, vi overhovedet kan fremstille. Men januar måned, lad det nu blive skrevet ind i historiebøgerne som den måned, hvor vi skal spise kok torsk. Torskerogn med sennepsovs og hele mulvitten. Det er jo det danske svar på en wienerschnitzel. Vi tror jo, at wienerschnitzelen den er dansk, men prøv at høre ordet. Wiener. Schnitzel. Det er jo ikke dansk. Det er torsk med sennepsovs. Ja tak. Og tænk lige en gang mere over det. Wiener. Og så schnitzel. Hvem har gjort det på en schnitzel? Det allerførste, vi skal i gang med i dag, fordi at, der er nogen, der siger, at tid er penge. Det er det ikke, når man er i køkkenet. Så tid, det er det frirum, hvor man kan få lov til at ånde lidt ud, drikke en øl eller et glas rødvin og hygge sig med sig selv. Men det første, vi gør, vi skal have nogle kartofler. Jeg har asparges-kartofler i dag. Ned i vand, blusset er tændt, så der stille og roligt kommer koge i det. Bummelum, bummelum, bummelum. Selvfølgelig kartofler til den mængde mennesker, man er. En god håndfuld salt og låg på. Så er vi allerede godt fra start. Når vandet det spilkoger hernede ved kartoflerne, så tager man lige et æg, stille og roligt med en ske, og får lagt på bunden af gryden her. Og så sætter man sin mobil 10 minutter, lige da det koger. Hvis man gerne vil have det blødkogt, så lad være med at koge det 10 minutter. Koge det til det blødkogt. Jeg synes, det skal være hårdkogt, så man kan skære det ud i nogle fine snitter. Ned i, sammen med kartoflen 10 minutter, så tager du ægget op, så det lige kan køle ned, så du kan nå at pille det, inden vi skal anrette. Og kartoflen de lige kan få lov til at koge videre. Ægget er kogt. Det stiller vi lige på køl. Til den traditionelle nytårstorsk, som vi også kalder det, torsk med sennepsovs, der skal man jo bruge et hav af forskellige ting, tilbehør, ligesom man gør til så meget andet, også en pariserbøf. Det første, vi skal bruge, er selvfølgelig et verdensklasse stykke torsk her. Normalt så bruger man et helt stykke torsk. Men i dag, der prøver jeg for at få så mange af jer med på det her som overhovedet muligt. Og så tager jeg et stykke torskefilet i stedet for, fordi der er nogle af jer, der er lidt skræmt for ben. Derfor kan man stadig godt nyde det her fantastiske måltid. Vi tager en torskefilet, og for at lave en lille detalje i dag, så har jeg lavet skinnet blive på. Og det er simpelthen for, at jeg lige kan vise, at jeg kan finde ud af at tage skinnet af. Nej, det er det ikke. Det er fordi, at vi skal også lege lidt med det her skind her, fordi det er altså for det første en proteinkilde uden lige, og så er det et verdensklasse spise, som man ikke bare skal smide i skraldespanden. Vi har torsken her, den tager vi lige fra. Så tager vi lige skinnen her, fordi det skal vi arbejde med allerførst. Nu er der nogen derude, som vil nærmest hoppe op af sofaen og råbe og skrige af mig, fordi jeg gør det her. Men jeg er altså mest torskroven af et fantastisk spise. Det er en energikilde uden lige. Og der er mange, der koger den. Det er rigtig, rigtig godt at koge den, hvis torskroven er store. Hvis du har nogle lidt mindre bukser, sådan en størrelse 32 ligevejs her, så er jeg altså mest til at bage den i ovnen. Så jeg starter faktisk med lige at lægge torskroven på en bageplade med bagepapir. Så kommer jeg ved siden af det her fantastiske skind her, får det spredt ud på bagepladen her, så dupper jeg det lige tørt. Duppe, duppe. Og så kommer der bare lige et lille squeeze olie ud over her. Fordeler lige olien på begge her, sådan der. Groft salt, en lille smule peber på torskroven her, sådan der. Og så har jeg altså, normalt kører jeg altså kun fisk på 160 grader, men når man skal have torskroven, man skal have torsk ind i ovnen, så skal den altså op på 220 grader varm luft, og så sætter vi lige den her krabat ind. Man skal have meget tilbehør, og det handler virkelig om at holde tungen lige i munden, som man siger. Vi skal både have noget bacon, vi skal have noget kapers, vi skal have peberrod, vi skal have, rødbeder, og så skal vi have et kogt æg, plus kartoflerne, og vi skal selvfølgelig have lavet en sennepsovs. Det jeg starter med, det er, at jeg tager lige en pande, og så smider jeg lige bacon på, fordi det her bacon her, det skal altså steges, til det bliver rigtig godt sprødt. Og imens bacon den steger, så tager jeg her rødbeder, og hvis du har tid og lyst og overskud til det, sylt dem nu selv. Der er intet bedre end en hjemmesyltet rødbede. Og skær dem ud i sådan lidt mere tern. Så jeg har sådan lidt grovere tern end et løg. Igen, man kan godt tage bare en rødbede og servere, men jeg kan godt lide, at der er lidt mindre struktur i dem her. Det gør vi klar over i en skål med det samme.
rødbeden, og så har vi revet noget peberrod her, og det sætter vi på køl, fordi det må godt være koldt, så det er der ingen grund til, at vi skal stå og spekulere på lige nu. Nu skal vi nemlig koncentrere os om vores bacon her, fordi det skal altså have kærlighed. Og det er en god idé, når du skal lave den her ret. En sjældent gang, så spørger jeg lige musemor, og skat, gider du ikke hjælpe mig i køkkenet? Jeg er sådan en solomand i køkkenet, jeg kan bedst lige at gøre det selv, men her er det altså virkelig et spørgsmål om at have mange bolde i luften. Ovnen herovre, vi har torskeskinnet, vi har torskerovnen. Torskeskinnet er meget, meget vigtigt, det skal man holde øje med hele tiden, fordi det handler om, når det har fået nok temperatur, alt efter hvor vådt skinnet det er, til at du kan holde det i halen, og det så går helt ud i en spids, uden det bliver branket, så er det altså færdigt, og så skal vi have det ud at hvile. Så en gang imellem holder man lige øjet over. Bacon steger, vi gør torsken klar. Torsken, jeg skærer en portion af det, jeg skal bruge her. Jeg har taget ned fra halen af, fordi så er jeg 100% sikker på, at der ikke er ben i torsken. Lægger ned i et ildfast fad, så plejer jeg som regel aldrig at komme væske til, når jeg bærer en fisk i ovnen. Men lige når man skal lave det her, er det godt, fordi så får du en lille fond til din sennepsauce. Så bare lige et lille squeeze hvidvin. Det er der altså ingen af os, der tager skade af lige i dag. Så tager jeg en lille smule citronskal, bare lige at rive ud over torsken hernede. Bare lige lidt der ved nok når bag. Peber ovenpå, og bare lige et lille drys salt. Torsken den skal have maks 10 minutter i ovnen. Så jeg stiller den lige fra, sådan at jeg kan se, at når vi er ved at være der 10 minutter inden servering, så stiller jeg torsken ind, så kan den stå og passe sig selv. Nu er bacon her, de er altså blevet en godt gylden brun. Så tager vi dem lige fra over en skål. Sørg for lige at holde en lille smule baconfetten tilbage på panden. Fordi det vi lige gør nu her, det er, så tager vi lige nogle friske kapers. Lige smider ned, og hurtigt bare lige rester af oven i baconfettet her. Så bliver det altså velklasse. Når de bliver sådan godt sprøde i det, du kan høre, at de er switchet af, som de skal. Hælder du dem lige i en skål, og så har vi altså bacon og kapers her, vi lige stiller fra os. Fordi det er også en af de ting, som vi er har færdig og skal være med oven på torsken, ikke, når det hele er slut. Kartoflerne de kogt, dem kommer vi lige over i en skål her. Og så er vi altså ved at være der, hvor vi har alt tilbehørt klar nu. Næsten. Torskerovn, skinnen er stadig derinde. Så skal vi have fisken i ovnen, så den kan stå og få lov. 10 minutter sætter vi en timer på, så ser vi, om jeg kan lave en sennepsauce inden for 10 minutter. Det satser jeg stærkt på, ja. Prøv lige at se her. Torskerovn, den står der stadig i sin pragt, og den er ved at være flot. Skinnen, det ligger der og forkæler sig selv, og så stiller vi bare lige torsken her ind ved siden af. 10 minutter, så skal vi have gang i en gryde her med det samme. Så er det nu, man lige tager en dyb indånding, en stor slurk, fordi hvis man har valgt at gå i køkkenet med hue på, så kan det altså blive varmt og skulle lave sådan en opbakt sovs. Godt med smør, ned i en gryde, og så skal det lige have lov til at smelte stille og roligt hernede. Så skal man have hvedemel ved sin side, og man skal have mælk. Man kan bruge sødmælk, hvis man har lyst. Jeg tager let mælk i dag, for jeg synes ikke, at sennepsovsen skal være for sød. Der kommer også en lille smule fange fra fisken af. Smør er smeltet, og så skal vi have hvedemel ned i. Og der er det altså sådan, at dosere ind til, at du får den rigtige konsistens, og der er det vigtigt, man lige, det er ligesom en persillesovs, ikke også? Det er vigtigt, at man får rørt det her mel godt ud i. Hele tiden sørge for at røre rundt, så der er ikke noget, der brænder på. Og prøv at kigge her en gang allerede. Farfar, han havde været stolt. Det bliver simpelthen sådan en lille smørkage hernede i. Og så tænker jeg sådan, shit, det bliver der aldrig til en sovs, det her. Men det gør det, fordi så kommer mælken nemlig. Og mælken, den doserer man stille og roligt, mens man pisker. Og så får man lige pludselig en sådan en god tykkelse på det lige pludselig. Det bliver sådan nærmest ligesom sådan en tartelette sovs, ikke op? Det bliver ligesom sådan en tartelette-fyldt. Tartelette-sovs, det er rigtig godt, det her. Vi kan alle sammen godt lide det her. Og så er det vigtigt, at man sørger for at få pisket godt, sådan at det ikke klumper, sådan at man får alt det her mel og smør her delt ud i sovsen. Vi vil ikke have klumper i vores sennepsovs. Jeg sagde klumper. Den skal ikke blive for tynd, fordi vi skal have noget fond over i os. Så sørg endelig for, at den stadig har en lille smule tykkelse, når du kommer og sender dem i. Og der tager man simpelthen her, alt efter måde, smag til. Men jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg er en sucker for the sennep. Så jeg kommer sådan helt cirka 70-80 gram ned i, og så får det rørt det her godt rundt. Hvis man gerne vil have lidt mere smag i, så kan man også tilsætte en lille smule Dijon-sennep. Men altså sørg for, at du får kornene godt kørt rundt i her allerede nu. Så kan den lige stå, kør den ned på lavt blus, så kan den lige stå og få lov til at trække lidt. Indtil vi lige har fongen klar for fisken, der faktisk står i ovnen og er ved at være klar også. Kæft, en kamp. Men så er alle tingene klar. Så er det altså, der går ikke så lang tid før, vi skal til at anrette en fuldstændig perfekt
Ja, men kald det nytårstorsk, kald det traditionelt kogt torsk med sennepsovs. Jeg kalder det bare verdensklasse, den danske vin og snitsel i fisk. Så kan jeg jo lige nå nu at sige tak til, hvad hedder det, kusinen Tanja for de her dejlige varme beskytter. Hvad hedder det? Hedder det varme beskytter? Nej, det gør det ikke. Men så kan man nemlig lige tage fadet her og prøve at se, torsken den er færdig. Og så kan man lige hælde det sidste varme væde fra lige ned i sin sauce. Og så lige få det pisket godt sammen her til sidst. Ja, du dufter af sennep nu. Ja, det gør du. Skal der piskes? Ja, det skal der. Skal du have lidt salt og peber? Ja, det skal du. Manden til med salt. Nu stopper jeg lige, fordi... Og et godt squeeze peber. Sovsen den er faktisk færdig nu her. Så er vi faktisk ved at være der, hvor vi skal have dejlig torsk. Det er en hård kamp at komme igennem det her. Altså, man skal løbe stærkt i køkkenet, men jeg garanterer jer for, det er det hele værd. Og det er ikke sådan en kedelig, gammel dansk ret. Det her, det er noget af det bedste, du kan gøre for dig selv. Vi starter et sted. Vi har torsken. Den er hurtigt lige bagt i ovnen med en lille smule wee-ween. Så har vi lavet det her fantastiske torskeskin, og det behøver man altså ikke kun lave til kogt torsk. Det kan du lave som en lille snack også med en mayo, du lige kan døbe i. Prøv at se, når jeg holder her i halen, så er det helt stift. Og det betyder altså, at du får sådan et fantastisk knæk her. Det smager næsten ligesom flæskesvær, og det er ikke engang løgn. Anretter vi lige pænt der, prøv det. Man skulle kraftedeme på det her, det var en Michelin-restaurant. Torskroven. Den er der nogle mennesker, der ikke kan leve uden. Der er nogen, der helst gerne vil undvære den. Jeg synes helt klart, at man skal sørge for lige at få i hvert fald sådan en lille buks anrettet der. Vi starter med bacon ind over fisken der. Friteret kapers med måde. Syltet rødbeder. Lige en lille smule peberrod. Kogt æg. Danmarks stolthed ud over torsken. Kartofler. Og så kommer det her, hvor man får lov til at være nøjagtig lige så beskidt, som man har lyst til. Sennepsovs. Jeg kører den altid ud over mine kartofler. Og lidt tilbage her på torskeovnen. Sæt skålen ind på bordet, fordi det er 100% sikkert, at dine gæster de vil have mere. Venner, det er det kogt torsk med sennepsovs, torskeovn, hele muligheden. Nøjagtigt, som vi skal være stolte af i Danmark. Spis det nu noget mere. Ikke nødvendigvis nytårsaften, men spis det nu gerne januar måned, fordi det er altså der, torsken og torskeovn, den er prima. Det her, det er verdensklasse.